Hej alle sammen. Det er torsdag den 28. september. Og jeg tænkte måske, jeg havde savnet mig lidt. Jeg lige kom hjem fra arbejde, jeg kom hjem for 30 minutter siden. Jeg kunne have været hjemme for en time siden, men jeg valgte selvfølgelig at køre den stik modsatte vej, fordi jeg farer vild i en tekop, og det skal jo ske. Det er torsdag i dag, og ved I hvad vi laver om torsdagen? Nej, det ved I jo ikke. Vi drikker torsdagsøl. Jeg er flyttet sammen med Frank. Hvis I gerne vil se lidt af flytningstiden, så kommer det nu! Ved du hvad jeg skal have købt? Slippers. Det er ligesom dem vi har hjemme med mine forældre. Der er langt ned derfra. Jeg har den her. Dengang jeg var i Florida. Sådan en feberdrøm. You want? De smager jo fucking godt. Skal vi putte dem i tasken? Det er æbler, Frank. Ej, det griner jeg ikke. Har den mange filer? Den har fået meget kærlighed. Det er helt sikkert en brun med busk. Der er også nogle æbler. Det er en lime. Kan man se det? Hej. Hvad er din yndlings? Jeg er så glad. God having so much fun. Den første opgave i dag er ikke rigtig oprydningsrelateret, men jeg har lavet det her med maleri på et stykke pap, og jeg vil gerne have den til at hænge lige her. Hvilket den også gjorde, indtil den faldt ned, og den fylder virkelig meget, unødvendigt meget på gulvet. Så jeg tænker, næste gang vi ses, så hænger det der op, og det her værelse rent. Og så er Frank hjemme. Hvad siger I til det? Hvad siger I til det? Er det en aftale? Hej alle sammen. Hej. Jeg har været til foredrag. Fuck, du taster hurtigt, Frank. Det er forfærdeligt. Gerne have uploadet. Kom lige så live. Let's get acquainted. Are you ready? Let's go. Jo, tjek det. Tjek de der kindballer ud. Nej. Det er så ondt. Jeg kan ikke fatte det. Jeg har bare en dobbeltdelen. Det ser fucking uhyggeligt ud sådan her. Wow, det er nærmest sådan. Det kan jeg slet ikke fatte, at det ser sådan der ud. Hvad laver du af mad? Ej, hvor lækkert. Man, vi skal lave lækker mad, når du kommer. Ja, så meget. Du skal se vores luksuskøkken. Jeg så det. Okay. No! Det her var en virkelig god aften. Sometimes. Oh, well.
But Det her, det when er people look after it and they see that J-A-R-L. no one has Ja. then they will take it because they know. Det er det No one assumes that you know. Luca. It's their bike. Det her, det er F-R-A-N-K. Frank. Frankie. Oh. Det her er S-E. The menu? Menu? Yeah, this one doesn't say on it. No, den der er ikke. Danke, exactly. Bitte warten. Og min snapperne er gået op igen. Godmorgen. Altså, hvis det ikke var for Frank, så tror jeg ikke, jeg bare kom hjem sikkert i går. Eller kom i seng. Hun kuttede mig også, hvilket er dejligt. Det håber jeg, hun gør noget mere. Okay, i dag er det lørdag. Det er den 30. september, og vi skal til noget fødselsdagsfest. Så jeg tager jer med igen. Hej alle sammen. Lige nu vi er på vej til Brost. Ja. Og det bliver mega fedt, fordi vi skal til 50 års ved Søren og Jesper. Jeg vil bare gerne høre dig til at sige, om man havde lidt tid. Hvad så bloggen? Lige nu vi er bare lige til en lille fest, sådan noget come for no. Ja, faktisk. Hvor det er. Okay, så det skal komme. Kom nu! Okay, det er godt. Det er den værste kul på det, jeg nødt til at se. Ham her, han er virkelig vild. Wow, han er stadig virkelig tung. Det gjorde mig lidt bange. Der er stadig virkelig meget kød i. Jeg har aldrig set krabber, der ser sådan her ud. Wow. Fuck, hvor sindssygt. Jeg vil blive her i skoven og dø af sult, men så kommer Anna i tanke om tyven. Det frygteligste i verden er at blive forfulgt af en farlig tyv. Anna vikler sig ud af tæpperne og sætter sig op med bankende hjerte. Hjælp! Nu er det jo helt mørkt! Hun holder vejret og lytter. Det suser højt og mærkeligt i træerne. Skoven er fyldt med uhyggelige lyde. Nu er der noget, der banker på ruden. Det er helt sikkert tyven. Hello, Gary.
Hallo. It's a motion. It's a love motion. Det er lidt for lige at fylde det ud. Ja. Lidt charme, fuck Ja. it up.